Velkommen til videnskab.dk. De videoer, du finder her på siden, de handler om Jesus. I denne uge der er jeg blevet foreslået at tage emnet tilgivelse op, og derfor har jeg snakket med Flemming Bach Poulsen, som har lavet bogen Tilgivelse er ikke for tøsdrenge. Og den handler om det her dilemma, der kan være mellem altid at skulle vende den anden kind til. Er det sundt? Lyt med her og bliv klogere. Når man er et voksent menneske, som mærker efter inde i sig selv, så ved man godt, at man ikke er perfekt. Ikke er helt, som man burde være. Det har vi alle sammen til fælles. Så kan man så prøve at tage sig sammen og vinde over det. Og det kan lykkes mere eller mindre godt. Det, som Gud og kristendommen giver mig, det er en anden måde at begynde på. Nemlig med at se i øjnene, at jeg er ikke perfekt. Men Gud vil tilgive mig alligevel. Jeg er sådan indrettet, at jeg har ret let ved at bære over med andre og at være fleksibel i forhold til andre. Og har i mange år egentlig tænkt, at det var det samme som at tilgive. Så det, der gør tilgivelse svært for mig, det er den side, der handler om at sige, hvis jeg skal tilgive, så skal jeg også være helt klar på, at det her, som er sket, det er ikke i orden. Altså at tilgive er også at protestere imod det forkerte, som er sket. Og ikke bare glatte det ud, eller se igen fingre med det, eller lære at leve med det. Det Jesus siger, tror jeg, når han taler om det der med at vende den anden kind til, det er ikke, at vi altid skal være milde og eftergivende. Men vi skal altid være parat til at ville det andet menneske. Sæt ord på det, der er sket. Sæt ord på krænkelsen. Den anden fase eller det andet step handler om at mærke smerten. Vær ærlig om, at det her gør ondt. Den tredje fase er at tilgive. Og den fjerde, som så er en fase, der på en måde følger efter tilgivelsen, handler om at enten forny relationen eller forholdet til det andet menneske, eller gør sig fri af det. En af de historier, jeg fortæller i bogen, handler om en mand fra Kambodja, som var leder af en udryddelseslejr og torturlejr under Pol Pot-regimet. På et tidspunkt er der en britisk journalist, som hedder Nick Dunlop, der beslutter sig for at prøve at finde ham. Og da han finder ham, så er noget af det første, som kammerat Duk siger til ham. En mand, der har 20.000 menneskers liv på samvittigheden. Jeg er blevet kristen nu, og jeg tror, at Gud har tilgivet mig. Jeg tror ikke, der er grænser for, hvad Gud kan tilgive. Og hvis tilgivelse skal være tilgivelse, så skal den også være der i så ekstrem en situation. I sidste ende er det måske kun Gud, der kan tilgive fuldt ud. Hvis du gerne vil se mere til Flemming, så kan du klikke på nogle af de links, der er i videobeskrivelsen, eller du kan kigge på vores Facebook-side, hvor du kan stille ham spørgsmål i den kommende uge. Jeg håber også, du har lyst til at abonnere på kanalen. Det kan du gøre ved at klikke på den lille røde knap, og så håber jeg, at vi ses en anden gang.